Vi skal prøve at se lidt nærmere på, hvordan man kan indlæse data fra en fil i MATLAB, og så arbejde videre med det efterfølgende. Og den form for fil, vi skal prøve at indlæse data fra nu, det er det, man kalder en kommasepareret fil, hvilket betyder, at man på hver linje i filen, der har man en eller flere observationer, adskilt af et komma. Her har vi et ettal, komma og så et femtal. Så den første værdi, det er et ettal, og den næste værdi er et femtal. Og tilsvarende i anden række, der har vi 2. 10, og sådan fortsætter vi igen. Så de her værdier skal vi gerne have indlæst i MATLAB, så vi så kan gøre noget med dem efterfølgende. Der er en funktion, der hedder CSV Read, hvor vi skal give den navnet på filen. Hvis jeg nu trykker Enter, så får jeg faktisk indlæst samtlige værdier fra filen, og så får jeg gemt det i det, der kommer ud af funktionen her. Så vi skal lige have gemt det i passende variabelnavn, og det kan så være MyData. Sætter vi lige med. Sådan der. Så jeg kan faktisk se dataene ligger herovre. Hvis jeg dobbeltklikker på dem, så kan jeg se de enkelte observationer, hvordan de ligger herinde, og jeg kan se, at de faktisk matcher præcis med det, der stod i filen. Så nu har vi fået indlæst data. Så langt så godt. Så kan det også være, at vi gerne vil gøre noget med, vi kan for eksempel plot dataene. Så vi laver en figur, så siger vi plot, og så har vi my data. Og der vil vi gerne have alle rækker med, men kun første kolonne. Og den vil vi gerne plot mod dataene i den samme variabel, altså my data, men vi vil gerne have anden kolonne med. Og vi vil gerne vise det ved hjælp af små cirkler. Så skal vi gerne have et plot. Værsgo. Så der har vi vores observationer, der starter hernede ved x lige 1 og y lige 5, og så vokser de hurtigt, og så aftager de lidt langsommere. Der kan vi selvfølgelig også lige sætte nogle linjer imellem, eller hvad vi nu har lyst til at gøre. Men det her, det viser meget kort, hvordan man kan have data til at ligge i en fil, som man så kan tage fat i og gøre et eller andet med. Og fordelen ved det her er, at man kan have et MATLAB-program, som egentlig indeholder alt det her. Og hvis man så har nogle nye observationer, så skal man bare ændre filen, køre programmet, og så er det så de nye data, der bliver vist frem. Og vi har faktisk også mulighed for at gemme plottet her til en fil, så man kan eksportere det på passende vis efterfølgende. Så langt så godt. Read CSV, eller CSV Read funktionen, det er den, der er vigtigst at kende her, for så kan man få dataene fra en ekstern fil, og så få hentet ind i MATLAB, så vi kan arbejde med dem. Og så kan vi selvfølgelig plotte dem og arbejde med det på normal vis i MATLAB.